Jeg tænker, NFH, de har de her håndboldpiger, vi har siddet fra stykker af dem før. Jeg tænker bare, skal vi ikke se dem sådan alle sammen? Skal vi ikke lige se, om vi kunne få alle håndboldpigerne her, ikke? Altså vores ligahold, altså de sejeste piger. Prøv at se. Arh, vi skal da lige se, hvor smukke de ser ud. Prøv at se, der kommer de. Der er de jo alle sammen. Åh, de kommer ind. Og nu skal jeg altså lige være lidt søde ved dem, fordi... Altså, de er jo i den grad på udebane. Det er jo ikke ligesom her, de plejer at stå og kaste deres bolde og noget, ikke? Så nu husk nu at være søde ven, og lige om lidt, så er jeg så snød til at klappe rigtig, rigtig højt. Fordi nu er det for første gang nogensinde, og også den eneste gang nogensinde, at vi skal høre den nye NFH-sang spillet live. Så Nykøbing, lav noget larm for vores håndboldpiger! Vi har kommet i ligaen og fået den her nye slagsang med store instrumenter.
Hvad sagde han? Hvad er det?